En dag i oktober på Dof Feltræf 2013. Alarmen fra sjældent fugl har lyttet over fuglefolkets mobiler. De ivrige fuglekikkere haster til Blåvand Fuglestation. De er helt tæt på den sjældne fuglekongesanger, som lige er blevet fanget og ringmærket. Det er jo så en af de aller flotteste fugle, der findes overhovedet i ja, hele verden, skulle jeg til at sige. I hvert fald en af de flotteste, vi kunne forvente her med den vind og vejr, der har været. Så det er sådan en helt lille grøn fugl med nogle rigtig distinkte gule striber, som bare gør den virkelig, virkelig flot. Fuglekongesangeren er en meget sjælden trækgæst i Danmark. De få, der bliver set i Danmark, ses om efteråret. De kommer til at flyve den stik modsatte retning af deres normale overvintringssteder i det sydlige Kina, i det nordlige Thailand, Laos og Vietnam. Der er mange, der rigtig gerne har vi set den, og den bliver mange sådan, set som en af de rigtig, rigtig flotte fugle, som man kan få her. Fuglen slippes fri igen efter 3 minutters fremvisning og flyver i skjul i noget krat ved fuglestationen. Ringmærkerne ved, at fremvisning af indfanget fugle for interesseret aldrig må gå ud over hensynet til fuglen. Men trods den korte tid har fuglekongesangeren været et af årets hits på Feltræf. Det er en skøn fugl. Åh ja. Bare sådan farverne altså. Klare grønne farver. Gult øjenbryn og sådan noget. Den er meget karismatisk. Så helt ligegang min fede fugl, det er det altså. Det er en ny art for mig. Jeg synes, det er ubetinget den flotteste fugl, der overhovedet findes. Så jeg er meget, meget tilfreds. Også, det er bare det, man får lov til at se den i hånden, så man rigtig kan se de her rigtig flotte tegninger, der virkelig gør den speciel. Det var noget for sig selv.